I sidste afsnit kom de to nisser afsted, og de flyver nu over skove og marker. Finder de mon julemandens søn i tide, før det er for sent? Til for helvede, mand. Jeg kører sgu da alt, hvad jeg kan. Nej, for helvede, du gør. Det er ikke godt nok. Hvor meget kører du overhovedet? Jeg kører helt vildt. Knokler alt, hvad jeg kan heromme bagved. Jeg gør i hvert fald alt, hvad jeg kan. Fucking svært at få 5 stjerner i bane 6 af Angry Birds. Ja, hvad? Hvad? Ikke noget. Bare kør til for helvede, ikke? Okay. Det er koldt heroppe, mand. Ja, det skulle også langt op, mand. Hvor var det her? Jeg må hellere lige tjekke kortet en gang. Ja, hvor langt er det? Hvad fanden? Der er der værst lidt dyn på kortet. Hvad fanden sker der her? Fuck, det var sjovt, gå, så skal prøve igen. Hold din kæft! Hold kæft for helvede. Vores nissemobil er fuldstændig smadret. Ja, skal du brug for hjælp? Ja, hjælp mig op her engang. Gør det dog ordentligt, mand! Undskyld. Nå, så er min nissehue. Hvad skal vi nu gøre så? Hvad skal vi nu? Find lige vej. Find ud af, hvor vi skal hen nu. Kommer aldrig frem til julemandens søn. Nej. Ja, der er ikke noget signal. Selvfølgelig er der signal. Nej, Der er ikke noget. Der er masser af signal. Bare lige find det. Jamen, vi er midt inde i en skov. Jamen, der er masser af energi i træerne, som sender signal. Jamen, vi er inde i Hold skov, din kæft og find det. Altså, du skal gider snart ikke at høre mere på dig. Nej. Okay. Hvad så nu? Nu går den egen nissepatten i stykker. Du skal også passe på den for helvede. Jeg har ikke uendelig egen nissepat. Men der er ikke noget signal. Dumpap. Undskyld. Der er ikke noget signal, så du er klar til at finde det, ikke? Ja. Du nogle gange lige tage at tænke dig lidt om, ikke? Find ud af et eller andet, så må du gå ud og kigge. Men skal vi gå derud nu? Det er altså ved at blive mørkt. Ja. Så jeg synes ikke, vi skal gå videre i dag, men du kan jo... Jeg synes, vi tager videre i morgen. Men jeg er sulten. Hold din kæft. Men jeg er også træt, selvfølgelig. Vi gider ikke høre mere. Nu går vi i seng. Skal op tidligt i morgen. Ja. Læg dig til. Nu må hellere lægge sig så. Ej, forresten, du skal ikke ligge der. Jeg skal ligge der og sove. Du må holde vagt, fordi du er grim. Altså, sådan er det. Du må gå og holde vagt, så skal ikke komme nogen opdages. Så skal jeg lægge mig til at sove, fordi jeg har så simpelthen... Jeg har cyklet hele dagen, ja. Ja. Hold her, jeg er bare her. Jeg kan ikke sige stille, jeg kan simpelthen ikke sove, hvis du skal larme så meget. Vores chancer for en god jul ser ikke for godt ud. Vil Gusse og Guffe overhovedet komme videre? Det ser sort ud for nisserne. Følg med i morgen.